Henrik Bækgaard, du er repræsentant for pelsbranchen. Hvor vigtigt er det for jer at have et godt forhold til naboer? Jamen, det er da rigtig vigtigt. Det er da vigtigt både for pelsdjavlerne, som jo bor ude i de her lokalområder, og selvfølgelig er det vigtigt for os at have et godt forhold til os naboer. Grunden til, at jeg spørger, det er, at jeg har mødt nogle mennesker, som siger til mig, at de er rigtig generet af lugt og en masse andre gener fra minkproduktion, særligt når det er godt vejr. Er det i orden? Nej, det er ikke i orden, at folk de føler sig generet af det. Det er også derfor, det er meget vigtigt for os, at vi går faglighedens vej. Det vil sige, at vi skal undersøge, hvordan er eksempelvis lugt, hvis det er det, de er generet af. Hvordan er lugten fra en minkfarm? Og det er det arbejde, der er været sat i værk nu. Startet i juni 2013, hvor vi havde det første møde med en nabogruppe, som følte sig generet af minkfarm. Hvordan vil du selv beskrive lugten fra en minkfarm? Jamen, lugt er en uhåndterlig størrelse, fordi lugt har rigtig meget at gøre med, hvor tit du oplever den. Så derfor, det der er vigtigt, når man diskuterer lugt, det er jo ikke, hvad jeg lugter, eller hvad du synes, du kan lugte. Det, der er vigtigt med lugt, det er, at det er objektivt målt på et gennemsnitligt panel. Ja. Men som du selv siger, der er forskel på lugt. Jeg har selv nu lugtet mink. For mig var det sådan, måske sådan et sted mellem rev og, ja, måske lidt rovdyragtig. Passer det meget godt med munden, du ser det? Ja, jeg er svært ved at beskrive lugt. Altså det er så subjektivt, hvad det er, du lugter, og hvad det er, du lægger mærke til af luftmolekyler osv. Så derfor så er det svært. Det er forskelligt fra person til person, hvad det er, man lugter. Men på en varm sommerdag, hvis luften er tyk af den her lugt, der er fluer, der er måger, der skriger, der er nogle gange også rotter, bliver der klaget over. Kan du så forstå, hvis folk føler sig sådan lidt overset i forhold til deres gode naboskab? Man kan sige, at det, der er vigtigt, det er jo, at pelsdyrfarme på lige vilkår med kvægbedrifter, svinebedrifter osv., de bliver reguleret ud fra husdyrloven, det vil sige miljøgodkendelse af husdyrhold. Og når man laver miljøgodkendelse, som er den, jeg lige havde med her, en ret stor omgang, når man skal lave sådan en, så kigger man på, hvis den her lokalitet, man ønsker at anlægge eksempelvis en ny minkfarm eller svinebedrift på, kan den så ligge her uden at genere omgivelserne væsentligt. Og der er man nødt til at have et lugtmål, som er et objektivt lugtmål, hvor man ligesom ser på, jamen hvor langt væk vil folk være generet af det her. Mm. Og så kigger man på tre forskellige scenarier. Det er, hvis den ligger her, så kigger man på en enkelt bolig ude i landzonen, en samlet bebyggelse i landzonen og på byzonen. Og enkelt bolig i landzonen, den må acceptere det her 15 8 units, hvor den samlede bebyggelse er 7 8 units, og byzonen 5 8 units. Og grunden til, at det er den her forskel, er, at enkelt bolig ude i landzonen, det er landbrugs- og erhvervsområde, så der må man forvente Mere lugt på landet, men der er vi stadigvæk forskel på, hvad man skal leve med. For eksempel har vi jo talt med folk, der har haft huse før der kom minkfarme, og de her minkfarme bliver større og større. Kunne I ikke gøre mere for at forhindre lugten? Lad os tage for eksempel, du nævnte selv andre industrier, svineindustrien, svineavl for eksempel. Der har man jo gjort rigtig meget for at sænke lugtniveauet. Kunne man ikke gøre det samme på minkfarme? Jo, det er det, vi gør. Det er derfor, det er så vigtigt for os at undersøge med den her VIA-test, som der er i gang nu, og undersøge, hvordan er lugtudviklingen fra en minkfarm, som den er i dag. Men hvad er det, I gør? Det forstår jeg ikke. Den her VIA-test, det er jo, at vi for at finde ud af, hvad er lugtudskillelsen fra en minkfarm, har vi bedt et GTS-institut, som er Agrotech, om at gennemføre det, der hedder en VIA-test. Og en VIA-test betyder, at det skal op på et meget højt dokumentationsniveau, fordi det er jo første gang, vi har fuld dokumentation omkring lugt omkring minkfarm. Og det betyder, at GTS-instituttet, som i det her tilfælde Agrotech, de laver en testplan, som skal følge den her VIA-protokol. Og VIA-protokollen er noget, der er vedtaget i Tyskland, Danmark og Holland, som måden man måler lugt på. Så kommer det forbi universitetets eksperter omkring lugt og luft, og så er det den måde, man kommer frem til, at der skal lugt på, eller der skal måles på. Ikke så teknisk, tænker jeg. Jeg tænker mere sådan rent praktisk. Vi har haft en lov siden 1986, der er så blevet lavet om. Hvorfor har det taget så utrolig lang tid for minkbranchen at finde ud af de her ting? Man har godt kunne bruge penge på svinebranchen for eksempel på at forbedre vilkårene for naboerne omkring. Det, der er forskellen, eksempelvis, hvis du går tilbage til 1986. Ja. På det tidspunkt, der var pelsdyrbranchen, fordi det var åbne ventilerede haller, og teknologien var ikke så til sådan noget på det tidspunkt, så sagde man, i stedet for at have lugtmålinger, så sætter vi nu skrappere afstandskrav
til pelsdyrfarm. I 1986 var den afstandskrav 100 meter til nabo, mål for nærmeste hal. Ja. Andre husdyrbrug kunne komme meget tættere på, de skulle bare have det, der hedder en lokaliseringsgodkendelse. Mm. Så det betyder faktisk også, at vi ikke har minkfarm i dag, der ligger tættere på end 100 meter fra nabo, fra nærmeste mink. Til gengæld var der dengang ganske få dyr på de fleste minkfarme, og i dag er der nogle gange over 40-50-60.000 dyr. Ja, og dengang var der heller ikke nogen gødningsregner under. Og dengang er der ingen tvivl om, at der måtte have været større problemer med lugt og fluer, fordi der blev gødningen jo ikke samlet op i gylderender, som det bliver i dag. Men flere dyr, mere lugt, korrekt? Det vil det nok være. Så det vil sige, at hvis du i dag har kæmpe store minkbrug, hvad jo er tendensen, så vil der også være mere lugt? Ja, det vil det være. Det er jo også derfor, når man så kigger på lugt. Efter en nabohenvendelsen, så kigger vi på, hvad er der lugt, og det blev målt. Man havde bare ikke ret lang tid at gøre med, men det var trods alt det bedste. Altså er det de målinger, hvor man lavede 3 målinger om efteråret på formandens mønsterfarm? Det er dem, du refererer til? Det er de 3 målinger, der blev lavet der. Synes du, det var en retvisende måde at tage den måling på? Nej, det synes jeg ikke, men det er den eneste mulighed, vi havde. Og det er nemlig ret vigtigt at forstå, fordi det her det kom op i september-oktober 2013. Og det var enormt vigtigt, at hvis vi skulle nå at gøre noget for naboerne, have et eller andet fagligt grundlag, så skulle vi måle på denne her farm, var måleudstyr sat op, hvor man kunne måle luftskifte. Det vil sige, at hvis ikke du har luftskifte, så kan du heller ikke måle lugt. Så den eneste farm, vi havde muligheden for at gøre. Men du forstår min pointe om, at man tager formandens mønsterfarm, man gør det på et tidspunkt, hvor lugten ikke er så stor, men efteråret den er selvfølgelig værre om sommeren, når der er varmt og fluer og alt muligt andet, og så bruger man det som guideline. Nej, jeg skal lige rette dig, fordi det er vigtigt at forstå. Det er til gengæld også det tidspunkt, hvor der er flest kilo dyr på stald, og vi ved, at størrelsen på dyret, altså mængde kilo dyr, er også det, der betyder noget med lugt. Både temperatur, men også mængden af dyr. Men bestemt også temperatur, korrekt? Men også temperatur, men det er Så det vil sige, det rigtige tidspunkt måske for at være sikker ved vejret, i hvert fald også at forudsætte noget om sommeren. Ja, men så skulle vi vente et år, og det synes vi ikke, når vi har muligheden nu. Så er vi med på, så laver vi noget nu. Så midlertidigt bliver det stillet frem, de her data. Miljøstyrelsen så kunne tage dem og lave så en midlertidig ordning, indtil de samlede undersøgelser er på plads. Så vidt vi har forstået, så er der talrige klager over hele landet over miljøgener, lugtgener, miljøgener for naboskab med minkfarme. Er det også jeres indtryk? Altså jeg forholder mig helst til fakta, og jeg kan gå ud fra Miljøstyrelsens liste over tilsynskampagnerne fra kommunerne, og det viser, at 97% af de danske pelsdyrfarme fik ingen bemærkninger i forbindelse med fluer, 3% fik bemærkninger i forbindelse med mangelfuld fluekontrol, Og i forbindelse med lugt, der var det 99,5% af tilsynene, de kommunale tilsyn i perioden 2006-10, havde ingen bemærkninger omkring lugt, og 0,5% havde bemærkninger. I den forsøgskommune, man har prøvet i Aalborg, der havde 100% af naboer inden for, tror du, 155 meter, de havde lugtgen. Jeg kender ikke til den der undersøgelse, der er lavet der. Vil overraske det dig, hvis det er sådan? Ja, det vil overraske mig. Vil det så også gøre, at I måske tænker, fordi det her handler vel ikke kun om målinger, det handler vel også om mennesker, og det handler om folk, der bor i huse, og har ret til at bo og have et godt hverdagsliv, og som føler sig generet. I er en branche, I ovenkøbet en milliardbranche, så I kan jo gøre en forskel. Så kunne I ikke bare gå ind og sige, prøv at høre, den her, den løser vi på den gode måde. Lad os komme i møde vores naboer, blive gode venner med dem, og finde en fælles løsning. Jo, men det synes jeg faktisk også, vi gør. Vi vil meget gerne komme med naboerne i møde, men vi er af den opfattelse, at du er nødt til at have faktuelt grundlag for det, du regulerer ud fra. Vi har bare, hvis man sidder sådan, ikke om du har prøvet at gøre og googlet igennem for at finde problematikken, der er der talrige eksempler fra lokalpressen i Danmark, der beskriver det her. Mm. Har du selv set nogle artikler? Ja, jeg har set nogle. Gør det ikke indtryk på det? Jo, det gør det da, og vi har mange undersøgelser i gang for at se på, hvad er lugt? Eksempelvis den store her, hvor meget lugt er der? Vi kigger på et kildesepareringssystem, om der kunne muligvis minimere lugt. Men i hvert fald lukket stalle måske, ligesom med grisefarmen? Jamen der er ikke noget fagligt, og vi er nødt til at gå fagligt til værks. Der er ikke noget fagligt, der tyder på, at lukkede stalle skulle være bedre eller dårligere end åbne stalle. Så der er ikke noget, der tyder i den vej. Det var vel en måde, tænker jeg bare på, at man kunne minimere lugten. Hvis du tænker lukkede stalle som fuldstændig lukket, så kan vi ikke ved mink, fordi minken er styret af sollyset. Og det vil sige, at vi har ingen kunstig lys ved mink. Mink er fuldstændig som meget ude i naturen i forhold til lys. Og hvis du lukker en stald helt tæt, så er det enormt varmt, for der skal være solindstrømning, så de kan se, om det er dag eller nat. Så det helt lukket stald kan ikke lade sig gøre. Så kunne man vel bare lave noget kunstig lys simpelthen? Kunne man ikke det? Det er jo slet ikke relevant her. Eller det er måske dyrt? Eller?
det ved jeg slet ikke, hvad omkostningen er, for vi har aldrig prøvet at bruge kunstig lys til vores dyr. De får det naturlige lys helt. Er det en lukrativ forretning her? Minkbranchen er en fornuftig branche, i hvert fald set over det lange perspektiv. Det er det. Ja. Så det vil sige, at der er også ressourcer til, at man kan hjælpe, hvis det er. En måde at gøre det på, tænker jeg på, det vil være for eksempel at kompensere folk, hvis huse er faldet drastisk i værdi. Vi var ude og tale med folk rundt omkring i landet, som klager over, at de huse, de havde før, der havde en værdi, måske er faldet 30%, måske mere, efter at minkfarmen kom. Nogle af dem, vi har talt med, har ordentligt for at vide ejendomsmalere, at deres hus måske nærmest er usælgeligt. Skal I ikke bare gå ind og kompensere her? For I har jo penge, siger du. Jamen, det er jo ikke den måde, vi regulerer på i Danmark. Den måde, vi regulerer på i Danmark, det er, når du ønsker at udvide, ændre eller etablere et husdyrhold. Uanset om det er kvæg, svin eller mink, så skal man have en godkendelse af den kommunale myndighed, hvor man kigger på, om denne her placering kan ligge her, uden at have væsentlige gener for naboer eller natur og miljø. Ja. Og det vil sige, når der så foreligger sådan en godkendelse, så har kommunen jo inde og vurderer på alle tænkelige aspekter, men ud fra det faglige grundlag, der ligger til grund. Men Henrik Bækgaard, du har selv lige sagt, at det faglige grundlag var tvivlsomt, og derfor er man i gang med at undersøge, om man kunne gøre det bedre. Med andre ord, så er der lavet nogle regler på et tvivlsomt grundlag. Men reglerne er jo stadigvæk sådan, at vi pelsdyrfarm er dobbeltkompenseret, eller hvad kan man sige, dobbeltreguleret. Vi har pelsdyrbekendtgørelsen, der betyder, at man kan aldrig komme nærmere end 100 meter fra nabo, fra nærmeste hal. Derudover så har vi husdyrlovens afstandskrav, som også skal overholdes i det her sag. Så man kan sige, i forhold til, hvordan godkendelsesproceduren er, jamen så er tingene overholdt, og så bør der ikke være væsentlige gener for omkringboende. Hvis du så snakker fluer, ja, som du også en her, ja, så er retningslinjen for fluebekæmpelse på pelsdyrfarmen er jo ret entydig, og hvis den bliver overholdt, så er det vores klare opfattelse, også mange kommunale sagsbehandlers opfattelse, jamen så er det heller ikke fluesgener. Så når vi har folk, der kan vise, at de om sommeren kan feje fluer ned af vindueskarme eller biler, hvad det måtte være, hvad er det så udtryk for? Jamen, så er det udtryk for, at ved denne her farm, hvor de ligger nabo til, muligvis har problemer med at følge de her retningslinjer og få det gjort rigtigt. Vil du give mig så meget som, at reglerne på det her område har været mangelfulde? Det vil jeg faktisk ikke sige. Jeg vil sige, at det vil du ikke sige, selvom man har lavet 3 målinger på formandens farm, og det er det, man har taget ud. Man kan sige, at man er på vej ind i det startede altså de første henvendelser i 2013, ja, og vi skal have et helt erhverv med 1.500 selvstændige erhvervsdrivende, der skal til ind under en ny regulering. Så synes jeg måske, det er rimeligt nok, at det også foregår på et fagligt grundlag og et velunderbygget grundlag. Men vil det så ikke også være rimeligt nok, at I går ind og hjælper med at kompensere, hvis det er, at det viser sig, at der er grundlag for det? Men det er slet ikke en måde, man regulerer på i Danmark. Der er jo ikke nogen branche, der regulerer på den måde. Vi er ikke part i sådan en sag. Vi prøver at komme med den bedst mulige viden. Hvad ligger der af viden omkring lugt, og hvordan kan vi med bedst muligt bekæmpe flue, men vi går ikke ind i part i sådan en sag. Det er en selvstændig erhvervsdrivende og i forhold til et nabo. Men vi vil meget gerne, at der er et godt naboskab i Danmark. Og netop derfor, vi er sådan et program kontant, hvor vi godt kan lide at komme med noget konkret til de politiserende, men også til de skadesramte. Er der ikke noget, du kan love mig i dag, at I vil gøre anderledes? Er der ikke noget konkret, hvor I kan sige, prøv at høre, nu kommer vi folk i møde på en ny måde, fordi vi vil gerne have et godt naboskab? Vi har faktisk kommet vores naboer i møde, synes jeg. Det er ikke deres indtryk. Det er i hvert fald det, vi vil. Vi vil meget gerne komme i møde, og vi vil meget gerne lave endnu flere undersøgelser, og det er det, vi gør i øjeblikket, og fremskaffe viden og faglig dokumentation for, hvordan minimerer man lugtgener, hvis det er et problem i det på den enkelte farm, og det samme med fluesgener. Nu er du ikke politiker, men du giver mig et politikersvar. Du svarer ikke helt på det, jeg spørger om. Er der en måde, I kan komme folk i møde på en måde, I ikke har gjort før? Er der noget konkret, hvor du kunne sige til mig nu, prøv at høre, vi kunne godt tænke os at netop vise og gå foran på den gode måde og vise, at vi er en ordentlig branche? Jamen, det mener vi faktisk, at vi gør ved at være faglige. Jeg vil godt slå fast, at det er jo det faglige, der hjælper både minkavlerne, men det hjælper i stor grad også naboen. Fordi det er jo først, når vi har et fagligt grundlag for, hvordan kan man komme generne til livs. Først derfra kan man løse det. Så hvis ikke man kender svarene... Vi har haft den her branche i Danmark i, jeg ved ikke hvor mange år, så det er jo ikke fordi, der ikke er nogen erfaringer. Altså, det kan jo ikke være sådan, at det rammer som ly fra en blå himmel. I ved da godt, at der er lugtgener. I ved da godt, at folk har klaget over det her. Og vi har jo af samme grund, nu kan man sige, at der skete en meget stor ting der i 2007, da der kom gylderande på det hele, som helt klart ændrede det her radikalt i forhold til, hvad der var før. Til gengæld bliver farmene så også gradvist større, og du har selv medgivet, at det selvfølgelig giver mere lugt. Det vil alt andet lige give mere lugt, i hvert fald for dyrene af. Det vil det. Ja. Kunne man så ikke også forestille sig, at det skulle tælle med på en eller anden måde, på en anden måde, end de har gjort indtil nu? Jo, men det gør det jo på samme måde, som resten af de danske husdyrhold.
det betyder jo, at du bliver ikke regnet fra, hvor meget lugter det fra en gennemsnitsfarm, men fra den farm med så mange dyr, hvor meget lugter det, hvor stor skal afstandskravene være. Nu har du en mulighed for at tale til naboer, de formodentlig tusinder af naboer, der er rundt om danske minkfarme, og som er føler sig skidt behandlet, eller føler, at de sidder i et problem. Hvad har du at sige til dem? Har du noget, du gerne vil have lettet hjertet for, eller vil sige til dem i forhold til jeres naboskab? Jeg vil sige, at vi tager naboernes bekymringer alvorligt, og vi prøver på alt mulig måde med faglighed at finde ud af, er der steder, der ikke er godt nok, hvor vi kan gøre det bedre. Og derfor sætter vi store undersøgelser i gang med Københavns Universitet, med Aarhus Universitet, hvor vi prøver at klarlægge, hvor er generne hen. Og det er fagligheden. Hvis ikke du har fagligheden, så kan vi ikke komme videre. Kunne I leve med en grænse, der var langt højere end 100 meter, for eksempel 500 meter, som nogen har sagt, nok vil være mere realistisk i forhold til, hvor store broen er blevet? Jamen, vi kan jo leve med en faglig grænse. Altså, så længe grænsen bygger på faglighed, og man kan sige, at der er en grund til, at den her grænse skal være der, så må man jo leve med det, det er. Sådan er det jo at drive husdyrhold i Danmark. Der skal være plads til både erhvervene, og der skal også være plads til naboerne. De undersøgelser, der bliver foretaget nu, bliver de foretaget på samme måde, som man gjorde det tidligere, altså med en stegepose, man lugter til, og så sidder der et panel og godkender? Ja, måden man laver sådan en lugtundersøgelse på i dag, det er jo, at du hele tiden kontinuerligt, ved hjælp af sådan en maskine her, Innova, måler CO2-koncentration inde i hallen og CO2-koncentration ude i hallen udenfor, for at vurdere, hvor stor er luftskiftet, og så suger man luftprøver ud, som skal tage halvanden time om at udfylde den der pose, og så blev poserne sendt til et lugtpanel, og det gør man så på hver farm, 3 prøver per farm, 7 gange om året, og så skal der være 4 farm. Og så sammenholder man de data, er det her et repræsentativt udsnit for, hvordan ser det her ud, og ligner lugtprøverne hinanden. Henrik Bækgaard her til sidst. Sover minkbranchen godt om natten i forhold til naboskab? Synes I gør det godt nok? Vi synes, vi gør det godt, men vi er altid interesserede i, hvis der er steder, vi kan forbedre os, så vil vi gerne gøre det. Tak for det. Er der noget, du tænker, vi ikke har noget? Der er en enkelt ting, ja. Er det bare omkring den med forskning? Altså, nu er I gang med at undersøge den lukning. Ja. Sikkert, det er jo smart at gøre. Og undskyld, det var bare fordi, det blev teknisk. Jeg tænkte bare, det var det der, hvor altså fordi, ja. Det var egentlig bare om, kunne man ikke bare bruge nogle flere penge i forskning, lige om mindst, det som man har gjort i svinebranchen. Altså, mit indtryk er, når vi har talt med forskere, at man har gjort det rigtig lang tid i svinebranchen. Altså, forskning i at mindske lugt, ikke kun i at konstatere, hvor meget lugt der kommer, men også i og nye metoder med enzymer, både med pakker, ved jeg. Jo. Altså, jeg kunne godt bare stille os et spørgsmål, så kunne du svare på det. Det er som på røgerne mine. Kører vi stadigvæk? Henrik Bækgaard, der er tilsyneladende penge nok i branchen, så man må også have nogle ressourcer, man kunne bruge. Kunne man ikke vælge at opprioritere research i at mindske lugtgener og andre gener fra minkfarmen på et andet niveau, end man har gjort før. Måske ligesom man har gjort i svineindustrien, for eksempel, hvor man virkelig har lagt ressourcer for at komme det her til bens. Jo, og det gør vi faktisk også. Nu noget, jeg ikke har sagt det før. Vi har det her nye, det er et helt nyt system, man kan muligvis indføre. Vi efterprøver, det hedder en kildeseparering, hvor man separerer fæses fra urin med det samme, at vi aldrig har en gylde. Det er noget, vi kigger rigtig meget på. Vi har det er nu halvandet år siden, eller det kørte i halvandet år, og det kommer til at køre videre fremover. Så har vi et forsuringsprojekt, hvor man kigger på, hvad sker der, hvis vi forsurer gyllingen, både i forhold til lugt, men selvfølgelig også udslip af næringsstoffer. Så har vi et projekt omkring, hvor udklækker fluerne eksempelvis, som har kørt i et år nu, hvor vi kigger på, hvor på minkfarme finder vi fluelarver og fluepupper. Er det specifikt nogle steder på farm? Så du siger også lidt, at I godt ved, at der er det her lugtproblem, og I prøver at gøre noget ved det. Var det så ikke rettidig omhu, Henrik Bækgaard, indtil I har løsningen at kræve af jeres medlemmer, at de bygger længere væk fra der, hvor folk bor, simpelthen for at have det gode naboskab? Jo, men fagligheden, den faglighed, der ligger på nuværende tidspunkt, den skal selvfølgelig overholdes, og det vil sige, at det er det bedste vidensgrundlag, vi har i dag. Og det var ikke særlig godt, har du selv været inde på. Det er det bedste, vi har. Og man er nødt til at bygge regulering, også for at sikre naboerne, på det bedst mulige grundlag, vi har. Og det her, det er det bedst mulige grundlag. Vi har den faste afstandskrav, som vi hele tiden har haft. Fra februar 2014 indførte vi så derudover det lugtafstandskrav, der er, hvis det går videre end de 100 meter. Og det har faktisk betydet nogle væsentlige stramninger i forhold til byzoner.
Og for alle de tusinder, der måtte sidde og er dybt frustreret, rive sig i håret og ikke kan sælge deres hus, der er det bare surt. Det er ikke surt. Det jeg siger, at vi prøver med faglighed. Man kan kun løse sådan noget her med faglighed. Vide, hvor problemet er, og se, om man kan løse problemet. Godt. Er der andet eksempel? Jeg sagde alle de mange tusinder, som er... Det tror du ikke, der? Hva? Det tror du ikke, der? Du må vide det. Nej, jeg ved det ikke. Du ved det ikke. Jeg siger formodentlig, tror jeg også. Ikke til sidst. Og først, vi skal alle mange tusinder. Ja, så vi skal nok sørge for, at vi ikke er formodentlig. Men hvor mange tror I det? Hvor mange tror du det? Altså, hvis der er 15, hvis der er 1500... Jeg synes, at den dør. Ikke så meget lidt. Ikke så meget. Nej, lige præcis.